bare stille og roligt. Kig op, sæt i hånden. Jeg kommer derhen, du kan bare lade hende stå. Ikke pres hende. Bare lade hende stå. Eller bare lige Lise komme ned her. Der er det også det der, man kommer op på bakke. Ja. Alright, helt sikker på, hvad det er, der skal